Jeg rykker frem. Tobias, følg efter mig. Hvis de gik den her vej rundt, ikke? De gik over imod venstre. Den her vej. Ja, nej, det er rytter. Det var rytter. Jeg så nogen, der red. Ah. Jeg tænker, vi går herover. Herover. Han er død. Hvor vi er 3. Vi stormer ham. Hvad? Hvor fanden bliver han af? Bang, bang, bang. Du er død, sagde I sted. Jeg er død. Jeg er død, jeg er død. Jeg er død, Joachim. Vi skal godt lige blive ved træet, hvis nu de kommer eller sådan. Ja, vi kan lige se på forsiden. Ja, jeg tager den her side.
Er de døde? Ah! Hvor kan man få skibetangsmanøvre, det der? Sindssygt. Blev du ramt? Blev du ramt, Sesto? Blev du ramt? Jeg kunne bare høre, Nå, så døde. Hallo, drenge. Det var headshot. Jeg giver headshot. Drenge. Den skød da fint. Jamen, det var fordi, jeg havde ikke skubbet en ordentlig frem. Ej, Lav bare den der, så misser du. jeg tror aldrig, jeg har prøvet noget så stressende. Den der, den satte sig fast i min dragt, ikke? Og jeg kunne høre, at I gik lige ved siden af mig. Bitch. Ej, havde I egentlig set mig, inden jeg skød og løb? Nej, jeg så dig sådan, lige var vi stod op, ikke? Og så løb du bare væk. Ramte jeg egentlig dig, Mark? Ramte jeg dig? Nej, jeg blev ikke ramt. Det gør jeg heller ikke. Jeg var den eneste, der døde fra vores team. Var det en god decoy? Sindssygt. Jeg skød dig bare for hårdt, jeg blev overhovedet ikke ramt af dig. Og du var ikke engang tæt på at ramme mig. Nej, men det var heller ikke meningen, at han skulle ramme dig. Han skulle bare Det var meningen, at han skulle distrahere jer, så vi kunne komme bagfra og dræbe jer. Men altså, I nåede jo kun lige at skrue klar, så løb jeg den her vej, så var I der. Nej, det gjorde vi sgu Jo, ikke. det var sådan, det var. Nej, det var det Vi havde noget tid. Jeg synes, der var ikke noget der. Jeg var over ved Vi gik hele vejen derover, og så gemte vi os bag alle mulige træer. Men hvis altså bare lige rundt om sumpen, det er for kort. Ja, han er oppe i træet. Nej, Markus er død. Nej. Joachim han kan slet ikke ramme derfra. Hvorfor fuck har han sat sig derop? Nok det dårligste sted nogensinde. Hvad er der, Tobias? Det er så dumt at sætte sig derop. Jeg har en idé. Ja. Jeg løber nu derovre. Så skyder han jo efter mig. Så løber du over. Tror jeg ikke hjælper. Sådan der. Bitch.